Der kunne du endelig på vej tilbage fra din skade. Hvordan er det tilbage at være tilbage at træne med drengene? Ja, men jeg har glædet mig i lang tid, og nu har jeg været med i 2-3 dage, og det har været fedt. Jeg har glædet mig, og ja, det er dejligt at være tilbage. Du var inde i en god periode i Champions League, inden du blev skadet. Hvordan var det at ryge ud på netop det tidspunkt, mens du var inde i et godt flow? Jeg ved ikke, hvorfor du lige skal bringe det op lige nu, men det var ærgerligt, og det var, ja, det var dårlig timing, og ja, nu kommer der rigtig mange tanker i mit hoved. Der var også lige landsholdet med den vigtige kamp der, og ja, jeg har mistet meget, og det har ikke været så fedt, men nu er jeg fokuseret på at komme tilbage, og det glæder mig til. Nu venter der så den her finale mod Horsens. Hvordan ser du og holdet frem til den? Jamen, vi glæder os rigtig meget. Vi har trænet rigtig hårdt, og ja, vi spillede en god serie mod Svendborg, og ja, det var fedt at se den serie og følge lidt med i den. Og selvom der ikke er tilskuere, så kunne man se, hvor meget det stræk betød, ikke? For det var alle hjemmeholdene, der vandt de kampe der. Men ja, vi glæder os rigtig meget, og vi er klar. Vi skal nok være klar på mandag.